Blik får du onsdagens sene nyheder fra TV3 Direkte. Jeg har fundet mig. Arbe, vi har snakket lidt om det. Arbe, i gang. Ej, hvor godt. Og så kan I jo lige synge en lille sang der. 3, 4. Hvem er bange for en stykke ulv? Stykke ulv, stykke ulv. Hvem er bange for en stykke ulv? Store stykke ulv! Kan Maria Montell og resten af flokken klare sig med sådan et kampråb? Vi får se på søndag kl. 19.30. Godt, Maria! Læs det i Ude og Hjemme. Ulykkelig Isabella. Jeg fik ikke sagt farvel til far. Rugemors nød barnløst par. Hun beholdt vores baby. Nye chancer. Skrab dig til 250.000. Skor kassen med Ude og Hjemme. I denne uge får du også en smart lommeregner. Helt gratis. Husk Ude og Hjemme. Hele familiens ugeblad. Ny All-Day Store Aktiv Trusseindlæg. Med ny overflade og ny aktiv kerne. Fugtighed og selv lugtgener absorberes. Og indkapsles, så du kan få en total følelse af renhed. All Days Duo Active Trusseindlæg. En renere All Days følelse hele dagen. Årtusind gamle kulturer har siden tidernes morgen kendt hemmeligheden bag et sundt og virksomt liv. Hvidløg. Generationer har værdsat det som et helsebringende tilskud til den daglige kost. I Neolik finder du alle hvidløgets gode egenskaber, men lugten, den slipper du for. Ude for at se, om de folk, der bruger visir, tør vise deres hvide hverdagsvask frem på TV'en. Nul. Hej, Dennis her. Du er på TV. Vi står på døren. Hvem er du? Nej. Hvad hedder du? Jeg hedder Dorte. Har du prøvet det nye vaskepulver, ja. Visir? Hvordan har det klaret din hvide hverdagsvask? Godt. Så godt, så vi må se noget af det måske. Dorte henter noget. Var det godt. Nå, okay, sådan ser du ud. Ja, det er babyundertøj og babyhue, og så min egen bluse, den er også godt ud. Hvad betyder det for dig, at tøjet er rent? Det betyder utrolig meget for mig. Jeg kan godt lide pænt hvidt tøj. Hvidt tøj skal være hvidt. Kan din hvide hverdagsvask klare at komme på TV? Vi siger, Dorte skal. Hvad siger du? Fra TV3 Direkte. Det er far Lars. Al Bundy er fuld af numre i mere end en forstand nu i komedieserien Vore Værste År.